hos langt de fleste kvinder, der vil man foretrække at lægge implantatet under brystmusklen af forskellige grunde. Men der er nogle situationer, hvor det kan være problematisk at lægge det under brystmusklen. Og det er især kvinder, der har det, man kalder et overhæng, det vil sige et slapt bryst. Hvis man er i den situation, så er man ofte nødt til at lave et brystløft. Men man kan med en kombination af et dråbeformet implantat og så en placering oven på brystmusklen nogle gange redde situationen og få et godt resultat ud af det. En betingelse det er, at man har lidt sult på kroppen, for at sige det som det er, eller har kirtelvæv højt oppe. Fordi er man meget slank, meget tynd, så kan det ikke lade sig gøre. Så bliver det for synligt. Man kan simpelthen se implantatet igennem huden opad til, og så kan man ikke bruge den her metode.